Ja. To og tre turbo, mand. Jeg står lige og ordner mit skæg. Prøv at se den der bums der. Den er prikket, mand. Kald det hvad I vil. Skal I lige se et godt lifehack, mand. Lifehack, mand. Med to og tre turbo. Prøv at se her. Den der, ikke? Den der plade der, ikke? Vil I se noget sejt? Så man slipper for skidt og sådan noget deroppe, ikke også, mand? Fordi man lige har gjort den fin ren og sådan noget. Skal I bare se. Det er sgu ikke for sjov, mand. Det er fucking godt lifehack, mand. Se her. Den er sikkert lavet med metallic også, man. Jeg har ikke engang prøvet det nu, mand. Men jeg tænkte bare, fuck, det er et godt lifehack, mand. Og den er kraftigt med lavet med metallic også, så... Prøv at se her, mand. Prøv at se, mand. Og det er sikkert, mand. Man kan også bare lige... Altså, det der, det er godt nok plastik, ikke? Forstår I det, mand? Nå, okay. Ikke også, altså... Men så kan man bare gøre en anden idé, mand. 2 lifehacks, mand, i en video, mand. Forstår I? Prøv at se her. Det er totalt god genbrug, mand. Tag nogle gamle magneter, mand. Og så noget sekundlim, mand. Og så nogle kapsler. Shit, mand. Nu er jeg sådan en god borger, ikke også? Jeg har sorteret mit skrald i mange år, mand. Så prøv lige at se der. Prøv lige at se her, mand. Der står sådan en kasse der, ikke også, mand? Og den er fyldt. Så er det jo meningen, at jeg vil have smidt det ud i metallic også. Fordi det er metallic også. Men så kan man jo lave sine egne magneter, ikke også? Forstår I? Få fat i nogle gamle magneter og sådan noget der, man, ikke også? Og så lime dem på det der, ikke også? Det er fandme smart, mand. Nå, kan I have en god dag derude?